Nu vil vi lære jer lidt om brøker. Her kan I se, at vi tegner en firkant. Vi deler den op i 4 dele og farver en del. Det er en fjerdedel. Men hvis vi farver en til del, er det 2 fjerdedele eller en halv. Ægte brøker. Ægte brøker er en form for brøker. Her kan I se, at vi tegner nogle eksempler. En ægte brøk er, når tælleren er lavest. Uægte brøker. Her kan I se, at vi tegner nogle eksempler på uægte brøker. En uægte brøk er, når nævneren er lavest. Uægte brøker til blandede tal. Man kan omskrive en uægte brøk til et blandet tal. Her skriver vi et eksempel. 5 fjerdedele, så dividerer vi 5 med 4, tælleren med nævneren, og det giver 1,25. Det samme som 1 og en fjerdedel. Hej, jeg vil gerne lære jer lidt om brøker i dag. Så her, hvis vi har 6 bøger, 2 tandefjæsbøger og 4 mikrodingebøger, har vi 17 tyvendedele tandefjæsbøger og 16 tyvendedele mikrodingebøger. Ej, Elfride, du er helt gal på det. Det må vi lige øve lidt. Ja. Vi har kun 2 tandefjæsbøger og 4 mikrodingobøger. Så det er 2 ud af 6. Og 4 ud af 6. For der er 6 bøger i alt. Nå, okay. Så det er 2 sjettedele. Ja. Og det er 4 sjettedele af bøgerne. Og hvis man tager alle sammen, så er det en hel, fordi så er det 6 sjettedele. Nå, okay. Men jeg vil gerne have nogle bøger. Ja, skal vi så ikke dele dem? Jo. Okay. Men så får jeg dem, og så får du dem. Nej, vi skal have lige mange bøger hver. Okay. Så nu, vi deler tandefjæs. Ja. Så får vi en hver. Okay. Og hvad skal vi så gøre med mikrodingobøger? Så får du den, og så får jeg den. Vi skal have lige mange hver. Nå, så får du en til. Ja. Og så har vi 2 mikrodingebøger Ja. og 1 tandefjæsbog. Ja. Okay. Så har vi en halv hver. Ja. Godt.